Højas store hemmelighed. Rumvæsnerne tager over. Kræfterne flyder gennem mine år. Bedre, hurtigere, superklar. Så blev toilettet vist endelig over. Og nu går det løs. Nu hvor jeg er blevet befriet fra det smagløse spil af den åndssvage dreng, vil jeg erobre jeres planet. Men du skal forbi mig først. Jeg ser, du har medbragt den her. Det har jeg også. Erklærer jeg mig selv for konge af jorden. Det første jeg gør er at få udskiftet det navn. Højre? Mm? Er du en superhelt? Nej, hvorfor tror du det? Det er fordi jeg sidder og ser den her spændende film, hvor der er en alien, der tager over jorden. Åh, det er sejt. Men jeg er altså ikke en superhelt. Desværre, mor. Men jeg er ikke en superhelt. Jeg er bare en helt almindelig dreng, der laver YouTube. Gode sager, ikke? Ja, det er jo, mor. Men i det mindste har du en ven. En superven. Højre skjuler noget. Jeg må hellere finde ud af det. Jeg må hellere blive hans sidekick. Nu har jeg taget det her kostyme på. Fordi så kan jeg være lidt superheltagtig. Hvad skal jeg hedde? Julemiraklet! Hov! Se, det er Højre. Superkostyme, kom frem! Halløj? Hvem er du? Du en bad guy? Nej, jeg er julemiraklet. Og hvem er du? Jeg er Antin. Antin, er du en superhelt? Jamen. Er du en god eller en dårlig? Altså en ond eller god? Der findes jo ikke onde superhelte. Må jeg måske være din sidekick? Din Robin? Ja. Yep. Det er et rigtig sejt kostyme, du har der. I lige måde. Parkoursokker. Parkourhandsker. Farlig mund. Hvad skal jeg sige? Jeg har selv lavet det. Selvfølgelig har du det. Nå, men skal vi ud og fejle noget crime? Yes, please. Yep. Yes! Hvorfor slås du med bamser? Inden du bliver en superhelt, må du træne som en. Det giver mening. Nå, men din tur. Okay. Slemme bamser. Dumme bamsehund. Jeg er faktisk ikke så glad for at slå på bamser. Hvad er det, hvis det går ondt på dem? De har ingen følelser eller smerter. Okay.
Er du klar til at fight mod action? Ja! Lad os gøre det. Der er ikke rigtig nogen onde at slås imod. Hvad gør vi så? Jeg tror, det lød som Monster Truck Doctor. Nej! Oh, jo! Monster Truck Doctor, hvor er du? Det er mig, Monster Truck Doctor! Med min kule hat. Nå, Monster Truck Doctor, er du klar til at blive overprøvet af min ven? Hvad var det nu, du hed? Julemiraklet. Okay, kedeligt navn. Men lad os gå i gang. Jeg bruger mine særlige evner. Ja! Hvad står du derfor? Slå igen. Det er min lærling. To fluer med et smæk. Nå! Det er dig, Antin. Hvordan kender du mit navn? For jeg har kigget på dig i ugevis. Jeg er den ustoppelige hund. Så vis mig, hvad du kan. Fight mod ham. Han var for stærk til mig. Dumme bamse. Au! Du skal ikke gøre noget ved Antin. Slemme, slemme, dumme julebamse. Er du okay, Antin? Ja. Jeg tror, jeg klarer ham. Jeg tror, han har set mine kræfter. Mm. Men her. Hvad laver du? Her, tag det der. Dodge-tuben. Det er umuligt at dodge mine slag. Ikke, hvis du har den bedste lærling og den bedste superheltelærer. Nej! Husk nu, børn. Hvis I gerne vil blive ligesom Antin, så begynder at spise jeres grøntsager, som jeres mor siger til jer. Sådan en havde jeg også engang. Altid sur. Nå, men smid et like til den her button, og inden jeg glemmer det, hvordan slutter den her historie? Det var godt, at jeg mødte Antin, fordi han har lært mig selvforsvar, og nu kan jeg hjælpe ham. Faktisk er det Antin, ikke Antin. Antin. Godt.